Ah, here we go. Welcome back to another stream, boys. Så er vi ligesom live, og vi er live med North London Derby. Sejr, ja, fucking tak. Drengene, de gjorde dem. Drengene, de gav den gas. Drengene, de spillede en dårlig kamp. Let's be real. Arsenal var ikke gode i dag. Den er ikke meget længere. Nok om det. Vi tager sejren. Siger også noget om vores bundniveau. Vi spiller en lille kamp, og alligevel for andre streg. Snupper sejr på udebane mod rotterne. Ja, fucking tak. Arsenal har sgu marginaler med. Ja, det var lige præcis det, det handler om. Marginaler i dag, og ja. Tillykke med sejren til Arsenal. Jeg synes, at det var meget spændende kamp. Arsenal var klar bedste uden deres chancer første leg, men jeg synes, at Tottenham var gode i anden leg. Altså, man kan sige, sådan in my opinion, Tottenham bliver kun gode i anden halvleg, fordi Arsenal inviterer dem til, eller Raya gør. Altså sådan op til da havde Arsenal fuldstændig styr på det i anden halvleg. Faktisk spiller en god, kontrolleret anden halvleg, og så vælger Raya at lave den der fejl, og boom, var det done. Matchat, vi snupper endnu en sejr, hvilket jo betyder, at drømmen stadig lever. Det her, det var kamp, jeg i hvert fald var mest nervøs for. Det næste, jeg er nervøs for i hvert fald, det er selvfølgelig United ude. Ja, med endnu en sejr her. Udebane. Det var højt at sætte krav til det måske, men we did it! Og nu er det jo så op til Nottingham Forest forhåbentlig overraske, som de ikke ender med at gøre, let's be real. En kamp med 5 foræringer, hver hjørnespark mod Tottenham er et sikkert mål. Lortekamp utroligt, vi laver samme fejl som i november. Cardo er ikke nogen god keeper. Er der en, der skriver i chatten? Lige en, jeg får hate for det. Jeg synes, Cardo er en super god sådan, shotstopper, og sådan, hans refleks er outstanding. Han er egentlig også okay med fødderne, men jeg føler luftspillet, der må virkelig sådan her til sommer, der skal i hvert fald arbejdes på noget. Det er en ting, der ser, fordi det virker til, og det ser kommentatorerne også. Modstander er bare begyndt at læse Tottenham lige i forhold til det. Altså man kan jo se, alle Arsenal's hjørnespark ligger til ved Vicario. Men jeg skal være ærlig sige, chat. Jeg var ikke nervøs ved 3-1. Jeg tænkte, vi kunne godt stadig køre den control. Men da de får straffet i 85 minutter, der tænkte jeg, oh boy, here we go. Det var shaky til sidst, det var rigtig shaky. Men vi fik den kørt over, og det var faktisk det vigtigste. Det var bare, at vi fik det fuldendt. Vi fik det fuldendt, chat. Så jeg er all in all tilfreds med en 3-2. Selvfølgelig det. At være foran 3-0 til pausen, og så er vi lige kørt bare lidt bedre hjem. Jeg synes, det er egentlig bare vores eget personlige fejl, der lige gør, at de kommer ind igen. Men vi skulle bare lukke den noget før. Vi har også en chance med Saka og lidt at være starten anden af lejen. Men chat, jeg har jo faktisk... Saka spillede også en vild kamp. Saka var god i dag. Men chat, jeg har en lidt dårlig nyhed. Jeg har faktisk en rigtig skidt nyhed. Altså en rigtig, rigtig skidt nyhed. Hvis vi lige skal gå væk fra Arsenal og alt det her. Skal have mere ud af den kamp, men Arsenal stod bare stærkt, når de skulle. Ja, det er det, Rasmus. Det er det. Altså, jeg vil også sige igen. Held og marginaler var på Arsenals side i dag. It is what it is. Jeg er jo bare glad for, at Arsenal kan spille en dårlig kamp, og så alligevel snuppe 3 point med her. Fordi det siger jo bare også meget om et hold at have et bundniveau, der er godt nok til, at man stadig godt kan køre det her hjemme. Når folk vil slagte Vicario, må folk også kigge på, hvad der sker. Vi dækker aldrig rejer op på vores hjørnespark. I gør på jeres. I er kloge at tage hans fokus lige inden bolden rammer, så han ikke kan nå at gøre noget. Gjorde vi det samme ved rejer, vil rejer jo også se håbløs ud. Det tror jeg ikke, Mathias. Real talk. Altså, jeg føler, at Raya er 20 gange bedre i luften. Og det så du også i nogle af de døende minutter, end Vicario. Jeg føler, at Vicario, han er bare ikke god i luften. Den er ikke længere. Det er sådan meget punktum. Og det er chatten enig uenig. Er Raya meget bedre i luften end Vicario? Ja, man skal ikke disrespect Raya. Altså sådan stabilitet. Nå, men Mathias, du skriver jo, at hvis I går ind og forstyrrer Raya, så vil han også se håbløs ud. Der siger jeg bare, det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, Raya vil se håbløs ud. Jeg er med på, at man vil blive irriteret eller whatever, eller han vil blive irriteret af det. Men han vil håndtere det bedre, end Vicario gør. Men chat, jeg har faktisk nogle fucking dårlige nyheder. Især lige herop til at skulle flytte. Jeg var til fodboldkamp i går. Og basically, vi skal jo flytte på onsdag. Mit udstyr og alt det her. Det kan godt blive lidt tricky for mig. Jeg forstod min ankel i går til fodboldkampen. Ja, yeah, it's not good. Det er virkelig shitty timing. Så jeg har ikke kunne gå. Så jeg går lidt rundt og halter. Men jeg håber lidt, at vi kan sådan finde nogle alternativer til onsdag, som kan gøre, at vi kan få lidt hjælp måske. Men det er super uheldig timing. Nej, jeg stod faktisk... Hey, stop in the chat. Jeg stod faktisk ikke på mål, men jeg fik stadig en skade. Det der simpelthen sker, chat, det er, at jeg laver en vending på en spiller. Faktisk utrolig god vending. Kommer forbi ham. Han river så fat i mig om bagi. Og jeg prøver at løbe videre, fordi han forstår mig kontra. Jeg har knækket hele deres midtbane på at lave den her vending her. Og han river mig så ned. Og i det jeg falder, og han så falder bag mig, der rører han ned på mit sådan, underben, eller hvad kalder man det? Altså herfra og herned til. Og det sidder så fast under ham. Og da jeg så falder, der bryder min krop jo. Men mit underben har det siddet fast. Ja, og det var så det der skete. Og så jeg kunne allerede mærke med det samme, at det var galt. Så røg jeg ud, ja, efter 70 minutter.
Og så kommer jeg ud, og så når jeg lige at komme ud og sige, fordi vi var bagud, vi tabte, spoiler lidt. Og så sagde jeg, nå men Andreas, vi har noget forsvar. Smæk ham lidt længere op, så kan jeg måske gå ned i forsvaret her til sidst, hvor jeg sidder ude på bænken. Og så siger jeg, okay, kan du lige teste benet, om det er klar? Bro, jeg går ud og løber, eller prøver lige at sætte i gang i et løb, og der går bare 1 meter eller 2, og jeg er sådan, nej, det kommer ikke til at ske. Det kommer ikke til at ske. Hvorfor kan du ikke flytte? Jamen, jeg kan godt flytte. Ja, problemet er ikke, at jeg ikke kan flytte. Det er mere det der med, jeg tror ikke, jeg kan bære. Jeg har i hvert fald svært ved at bære tingene, mens jeg skal støtte på mit ben lige nu. Jeg kan lige vise jer, chat. Jeg kan lige vise jer, hvordan jeg sådan går lige nu. Jeg går sådan her lige nu. Og jeg ved godt, det ligner meget den klassiske, der har slået sig efter en fodboldkamp. Men I skal forstå mig ret, at jeg er vitterligt forstuet anklen. Altså sådan. Og jeg gider ikke vise det på Twitch, fordi jeg ved ikke, om jeg bliver bandet af det. Men den er, altså jeg vågner op til. Ja, nej. Jeg vågner op til, at Laura siger til mig. Ah, du piver lidt. Så tager hun dyne af mig. Så siger hun, ej, den er jo helt blå. Brother, så min fucking ankel er blå og hævet, og det er mig, der tuder. Jeg tuder. Der skulle da en grund til, det gør sådan. Bro, ser lidt for meget sakker. Okay. Ved du hvad? Nej, jeg raider joken. Ja, så det er ikke så godt. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg er ude. Det er sygt ærgerligt, fordi ja, jeg vil jo gerne spille fodboldkampe. Og jeg vil gerne kunne flytte tingene. Men man kan sige, at i dag, der lykkedes jeg jo trods alt med. Jeg fik båret min sofa ud i gangen. Og så blev min sofa hentet i dag af nogen, jeg har solgt den til. Så der er lidt håb. Elle Mørns tweet. Oh nej. Forstår ikke, der er straffe. Han rammer da tydeligt kuglen. Okay. Ved du hvad? Jeg er godt humør. Jeg liker. Ja, god joke. Men han rammer jo også manden. Kan du godt køre bil med den? Ja, det har jeg faktisk formået at kunne. Men det var fordi i går, chat, jeg troede bare, jeg havde slået mig. Jeg troede bare, jeg havde vredet rundt, så jeg tænkte ikke så meget over det. Så efter fodboldkamp, altså jeg tog hjem, men det kommer jeg også til at kunne se min flytteblok. Laura og jeg, vi skulle hjem og bygge videre. Vi har fået bygget spisebord og vores toiletskab, eller hvad man kalder det. Men man kan se i vloggen, at jeg bliver nødt til at ligge på bestemte måder for at kunne skrue tingene på plads, fordi jeg kunne ikke stå op. Og så finder jeg også ud af, ja, dagen efter nu, hvorfor. Så jeg har bare, i går, der har jeg bare gået på den, eller prøvet i hvert fald, og fortsat med at flytte osv. Og så, ja, så finder jeg også ud af, at jeg er fucked. Men kan vi lige snakke om, at jeg endelig fik jeg en skadechat, der ikke forhindrer mig i at lave YouTube eller Twitch. Det var da også på tide. Jo, jeg kan godt nogenlunde køre bil. Altså, jeg tror ikke, det er en kraftig forstuning, chat, fordi jeg kan lige vise jer sådan, altså, jeg kan godt sådan, altså sådan her, prøv at se. Jeg kan godt bevæge den sådan her, men så heller ikke mere. Altså, så går det sgu galt. Er London officielt rød nu? Well, at the moment er den rød, men der er fandme heller ikke meget konkurrence, jeg kan gøre med. Kom nu lidt! Altså, ja tak! Fucking North London Derby sejr, ja tak! Og vi skulle også have vundet på hjemmebane, hvis det ikke havde været for Jorginhos personlige fejl. Hvordan ved man, om man er forelsket, om ens ankel er forstuet? Ja tak. Ofte vrider man ud over ydersiden af foden. Det var det, der skete. Og beskadet derved ledbånd på fodens yderside. En forstuning medfører, at ankelet hæver. Det har den gjort. Gør ondt. Det gør den. Bliver varmt. Der skal lige have et varetjek. Det ikke, men den er i hvert fald hævet. Au. Og eventuelt misfarvet. Den er helt blå, så det er jo fint. Ankelet kan også føles løst. Oh, what? Det er mit ankelet. Ah, okay. Nå, dårlig joke. Smerterne går som regel over efter 2-3 uger. Ej. It is what it is. Prøv at, hvad jeg bare vil sige. Anglerne forstod, but I don't give a shit. Arsenal vand 3-2. Life is good. Nottingham Forest 3 point incoming. Vi er fucking klar. Ja tak. Kom nu.